Altså helt grundlæggende så mener vi jo, at lønnen skal fastlægges så tæt på dem, det vedrører, som overhovedet muligt. Det vil sige arbejdstagerne og arbejdsgiverne. Det er dem, der allerbedst ved, hvad der er rigtigt og forkert i det her, og de kender deres vilkår, deres levevilkår, arbejdsvilkår og konkurrencevilkår. Og det er også derfor, det står så klogt i traktaten, som er EU's grundlov, at EU kan og skal ikke blande sig i løndannelse. Det er noget, som de enkelte lande selv står for og sørger for. I Danmark er vi særligt bekymret over tanken om en europæisk lovbestemt mindsteløn, og der er ganske god grund til, at vi er. Hos os er det nemlig ikke de danske politikere, der bestemmer lønnen, men vi har taget skridtet videre, tættere på dem, det i virkeligheden vedrører, nemlig arbejdstager og arbejdsgiver. Det er det, man kalder den danske model, og den har vi brugt 100 år at opbygge. Den bygger på tillid mellem virksomheder og medarbejdere, og den er langtidsholdbar. Vi kan også se, at den her model har ført til, at vi har et af verdens mest trygge, stabile, tilpasningsdygtige og fredelige arbejdsmarkeder i verden. Og det er den model, vi gambler med, hvis vi begynder at lege med tanken om en europæisk lovbestemt mindsteløn. Hvis først politikerne blander sig i løndannelsen, så bliver det et politisk spørgsmål. Hvis det bliver et politisk spørgsmål, så bliver det op til de enkelte politikere at skrue op og ned for lønniveauet. Og det altså alt efter, hvilken retning de politiske vinde blæser. Og ikke som i dag, hvor man ud fra sådan en virkelighedsnær betragtning fastsætter lønnen. Alt det har de danske politikere erkendt. De har set resultaterne, som vi har skabt gennem de sidste 100 år, og har overladt det til arbejdsmarkedets parter at fastsætte lønnen. Det vil vi også meget gerne have, de europæiske politikere gør, og der er noget, der tyder på, at de er begyndt at lytte til vores bekymringer.